Min funktion er Area Sales Manager, og jeg har snart arbejdet for DALI i 7 år. Og jeg håndterer en række eksportmarkeder, så det er egentlig en rigtig spændende rejse, jeg har været på i løbet af de her 7 år. At se, hvordan DALI har vundet indtog i flere og flere markeder, og hvordan DALI vokser som brand. Jamen, altså, jeg havde aldrig tænkt over, hvad god lyd var, før jeg startede på DALI. Jeg har sådan set taget det lidt for givet, fordi det er sådan noget så fundamentalt. Altså, lyd er overalt, så jeg har aldrig sådan rigtig analyseret på det, eller tænkt over, hvad god lyd er. Og det var egentlig lidt skørt, fordi prøv at tænke, hvis at man havde det på samme måde med mad. Prøv at tænke, hvis man hele sit liv gik rundt og spiste smagløs mad, uden alle de her nuancer. Altså, i det, du bliver bevidst om lyden, så er det bare som om, der åbner sig en ny oplevelse. Altså, den der følelse af, at det er ægte. At du har følelsen af, at du sidder nede i koncertsalen, og du kan nærmest sanse, hvordan instrumenterne de står på scenen, og du kan høre publikum, og du kan høre de små... Du kan mærke nærheden. Det er god lyd for mig, at du får hele stemningsbilledet med. Det er nok, der er mange, men min absolut favorithøjtaler, det er nok Rubicon 6C, som der er en trådløs aktiv version af vores eksisterende model Rubicon. Det er en gulvhøjtaler, og den, jeg vil sige, det er sådan den perfekte hybrid mellem convenience og ægte hi-fi. Og så gør den også lidt op med den fordom om, at trådløse aktive højtalere, det ikke er ægte hi-fi, fordi du får virkelig et fantastisk nuanceret, detaljeret lydbillede med Rubicon 6C. Den gode lyd har givet mig meget mere lyst til at sætte mig ned og lytte aktivt til musik. Tage hele oplevelsen ind, og det har været en øjenåbner på mange måder. Det er den der følelse af, at jeg er i øjeblikket, og at jeg slapper af, og jeg nyder det, jeg føler glæde. Og det er egentlig nok også bare det med at mærke tingene meget mere. God lyd, det er for alle. Du behøver ikke at være audiofil for at kunne lide god lydkvalitet, eller for at kunne forstå, hvordan god lyd. Yeah.